Okay, hej Lisa. Vi har læst digtet af Hassan, som er 12 år, og vi har lagt mærke til nogle forskellige ting inden for den skride. Så først så har vi lagt til stemning. Stemningen er spændt, frygtsom og omsorgsfuld. Fortælleren han er bange, men han handler omsorgsfuldt. Der er kærlighed til lillebroren, og en stille kamp mod volden og farens magt. Ja, og så er der sådan de her sådan sproglige billeder. Og dem mener vi ikke er sådan nogle kæmpe metaforer, men det er i stedet sådan lidt mere sådan hverdagsbilleder. For eksempel når han siger det med at tisse i sengen. Og samtidig så føler vi også lidt, at der er sådan noget trone, eller sådan lidt vold i det, fordi at han for eksempel siger, at farvede gule og blå øjne, hvilket vi synes er sådan ret voldsomt, men sådan et tydeligt billede på det her sådan fysisk straf, der sådan foregår. Og det hænger også lidt sammen med sådan ordvalget, fordi ordvalget er meget sådan råt og konkret, synes vi. Og han bruger også mange sådan gentagelser af sådan p-lyd, eller sådan, hvor bogstaven, eller sådan, ordet starter med p. For eksempel sådan pisset og puttet og plastikpose og på og så videre. Ja, og det skaber lidt sådan nærliggende, sådan rytmisk, gentagende toneagtigt, hvilket også sådan forstærker sådan teksten som stil-agtigt. Ja. Ja, så altså er der noget med sådan de her store bogstaver, den måde teksten eller digtet er skrevet op på. Det er skrevet i versaler, hedder det, og det er altså kun med store bogstaver. Det får os til at virke som et råb om hjælp, og måske også som noget vrede eller noget desperat råb. Det understreger få intensitet og følelsen af, at man er lige her og nu. At man nærmest kan føle den her sorg. Ja, og så er der sådan sætningerne. Og sådan, der mener vi ligesom, at digtet er sådan, på en måde sådan en lang strofe. Og så er der ligesom sådan, de her verslinjer indimellem. Og jeg mener, at vi fik det sådan noget, til sådan noget 23. Ja, sådan noget den stil. Og så er der ikke nogen tegnsætning. Hvilket også gør, at det bliver sådan lidt uafbrudt sådan handling. Og der så vi også lidt den her video, hvor han læste op. Og det er meget sådan uden åndedrag, føler vi lidt. Der er ikke nogen pauser sådan. Men samtidig føler vi også, at sådan, han reflekterer sådan lidt midt i det på en eller anden måde. Og så føler vi også ved, at han bruger de her sådan meget korte, direkte sætninger. For eksempel det der, bruger jeg har pisset igen. Det gør også, at det bliver lidt mere sådan hverdagsdialog. Men samtidig bliver den også intens ved, at han fortæller det på den måde. Ja, det var det, vi havde. Ja.